Hej og velkommen til PhD's videoblog. I dag vil jeg forsøge at forklare, hvordan jeg stykker min karakter sammen. Hvordan arbejder jeg med udvikling af de her mennesker, som indgår i romanen? Det vil jeg forsøge at gøre med henblik på min hovedkarakter, Jimmy Neves. Han er jo en skurk. Og hvordan kan man holde ud at læse om en skurk på ca. 1400-1600 sider? Jeg vil også svare på et spørgsmål fra Birgitte Visgaard. Alt sammen efter den her lille snoretop. Karakterudvikling er røvinteressant, synes jeg. Det er spændende. Det er sgu spændende at udvikle de her karakterer fra altså ingenting, og gøre dem så troværdige og levende som overhovedet muligt. Til det bruger jeg 5 spørgsmål, som jeg stiller op, og når de kan svare på dem, så ved jeg så nogenlunde, at min karakter er på plads. Det vil altså sige, at de egentlig et eller andet sted inde i mig bliver så stærkere og så defineret, at jeg ikke skal tænke på, om de nu svarer rigtigt eller forkert. De er udviklet i en sådan grad, at de selv svarer, og at jeg egentlig bare skal følge den tråd, som de viser. Ikke sådan at forstå, at karaktererne egentlig spiller deres egen spil. Det er jo selvfølgelig mig, der sidder og skriver. Men de har en så stærk vilje, at jeg indimellem bliver overrasket over, hvad de foretager sig. Jeg forsøger så at følge lidt, om det er rigtigt eller forkert, det de gør. Men som regel holder det sgu meget godt, når først de her ting er på plads. Indikatorerne. Og hvad er det så for nogle indikatorer, jeg taler om? Jamen, det er sådan set meget, meget enkelt, fordi det handler jo måske i virkeligheden om de samme indikatorer, som vi lever efter, altså os virkelige mennesker. Det første, man spørger dem om, det er, hvad drømmer du om, kammerat? Hvad er det, du vil opnå? Hvad er det for en vej, du vil gå, altså fra A til B, her over de næste mange sider? Hvad er det, du ønsker? Hvad er det, du vil med dit liv? Hvad er det for et mål, du vil have dig? Det bliver man nødt til at vide, for ligesom at kunne skabe en eller anden form for snor fra i hans liv, altså at vi egentlig synes, at vi kan følge med, så han ikke flakser fra det ene til det andet, den ene drøm til den anden drøm, med mindre, at det selvfølgelig er det, der er hans karakteropbygning. Som regel vælger jeg at sige, at jeg har en karakter, som følger en drøm. Det er simpelthen nemmere at holde styr på. Det andet spørgsmål er, hvem stiller ham? Hvad føler han for? Hvad er det, han egentlig ønsker allermest, at han ligesom kan opnå med sig selv? Hvor er det, han egentlig føler sig lykkelig? Hvad er det, han drømmer om i forhold til sin egen lykke? Altså, han er sin lykkes med, men hvordan prøver han at skabe det rum, hvor lykken egentlig hersker? Hvad er det, han tilbyder sine medmennesker? Hvad er det, han giver dem? Og hvordan modtager han de gaver, som de giver ham? Er han i stand til det, eller svigter han? Hvad frygter han? Hvad er han bange for? Hvad er det, han er bange for, der vil ske med ham? Hvad er det værst tænkelige, der kan gå galt for ham? Hvis det går galt, hvad gør han så? Har han nogle metoder, han kæmper han med? Har han nogle mennesker, han kan opsøge, som hjælper ham med at løse de ting, som er gået galt for ham? Men først og fremmest, hvad er det, han er allermest bange for? Det er meget vigtigt at vide. Hvad går han imod? Hvad er det for nogle barrierer, der står på hans vej, som han skal kravle op over? Hvad er det for noget, der frygger inde i ham selv, som gør, at han kæmper mod eventuelle dæmoner? Hvad går for ham? Hvad hjælper ham? Hvor er det, han har medvind? Hvad er det, han kan gøre, så tilværelsen bliver nemmere for ham? Og til sidst prøver jeg så at samle de her 5 ting til en helhed, en konklusion, som altså ligesom siger, jamen Jimmy Neves, han er sådan og sådan og sådan. Han foretager sig det og det. Han gør sådan og sådan. Han reagerer sådan og sådan. Og han er et menneske, som man enten kan lide for det, han er, eller som man ikke bryder sig om for det, han er. Når min karakter så kan svare på de 5 spørgsmål, og det egentlig er defineret, ikke nødvendigvis nedskrevet, men altså egentlig bare i en tankerække, som jeg synes, jeg har styr på, jamen så er det, at man kan starte med at begynde at skrive og stille ham opgaver, som altså egentlig kan være virkelige. For eksempel altså sende ham ud og købe en softice. Eller som ham her, sætte ham til at slå en mand ihjel. Noget han aldrig nogensinde har prøvet før. Hvordan reagerer han på det? Hvordan passer det til hans drømme?
hvordan passer det til hans medvind på den vej, han følger? Er det noget, han vil gøre til en livsstil, eller kan han ikke klare det? Det svarer de her spørgsmål egentlig på. Og udfordringerne, man stiller ham, altså de benspænd, som Jørgen Leth ville sige, jamen det er jo det, der egentlig giver spændingen og udviklingen i karakteren. Det, der gør, at vi synes, han er spændende at følge. Birgitte Bisgaard har stillet et spørgsmål til bloggen. Hun spørger, Per, køber du en til aftensmad i aften? Og til det må jeg bare svare enkelt og kontant. Nej, Birgitte, det kan jeg ikke. Jeg laver videoblog. Jeg håber, I følger med næste gang, og vi ses snart.